er ikke noget galt med mig. Hør her, Johan. Det er ikke normalt at se syner. Vil du nok fortælle mig, hvad du ser, så jeg kan hjælpe dig? Jeg er nervøs for dig. Du er ikke nervøs for mig, du er ligeglad. Jeg er ikke ligeglad. Der er ikke noget galt med mig, og jeg har ikke brug for dig. Hør nu. Hvis du er så bekymret, som du siger, hvorfor kan du så bare sige, at jeg er rask, så jeg kan gå og love at klare det selv? Jeg ser helst, at du bliver og taler videre om dit problem. Men jeg kan jo i sidste ende ikke tvinge dig til at blive. Men pas nu på, at synerne ikke tager over. Det her er den rigtige verden. Hvordan går det? Det går meget godt. Hvordan går det med dig? Du er lidt trist, Samson. Jeg har bare været træt. Men jeg har det fint nok. Nej! Hvad fuck var det? Er du okay? Skal jeg ringe efter en ambulance? Der er ikke sket noget. Du skal ikke ringe til nogen. Det er okay, men der er ikke noget galt. Jeg kom fordi jeg glemte telefonen her. Jeg tror, den ligger inde i stuen. Ikke igen. Du må indse, at det er ikke den rigtige verden. Det er bare noget, du forestiller dig. Nej, du lyver.
Jeg hører ikke til her. Jo, du gør. Du kan ikke kæmpe dig tilbage. Det kan ikke nytte noget. Du er ikke stærk nok. Jo, jeg kan godt. Hvis du er stærk nok, vil du ikke være her. Bliv nu her. Det er her, du har det bedst. Det er bare noget, du forestiller dig. Nej, det er. Du bliver nødt til at blive her. Nej, du kan godt. Jeg er stærk nok. Juan, er du okay?